Godt. Så vi havde lavet den her select, ikke? Med de her med de her forskellige ID'er her, ikke? Og bare lige for at vi lige kunne over i den vi lavede før, når der kan vi ikke gøre sådan, så er vi nødt til at lave en krølle med en den er ikke sådan en. Nå, gjorde den selv. Her stod der breed, ikke? Du er stadig freezet. Jeg er stadig freezet. Har du tændt for videoen? Jeg har tændt for videoen, ja. Nej, den er freezet. Så der stod der breed. Her stod der breed, ikke? Her stod der breed. Og her står der breeding. Er vi enige om det? I det første vi lavede. Så nu har vi taget, det vi har gjort, det er, at vi har taget den her. Det er vores label. Og så har vi lavet den om til det her, sådan så du nu her på de her steder kommer til at stå use drop down breed. Sådan der, ikke? Og det samme gør sig gældende her og her. Det er det, vi har gjort indtil videre, ikke? State. Det var vores dog. Ikke? Og den her, det var bare den, der gør, at at det bliver disabled, ikke? Er vi med på den? Jeg tror ikke, de duer de her, så jeg tager dem lige væk igen. Nej. Men det var bare lige sådan, så vi lige... Er der ikke nogen name? I hans? Der er ikke nogen name, nej. Den kommer automatisk i vores. Jeg bruger bare... det, der kom fra... Vi har haft den i vores search brand. Godt. Okay. Okay. Så det var bare lige for, at vi lige var helt sikre på, at om det er meget fint, det var sådan. At det var det samme, ikke? Så nu skal vi lave vores option. Den første option, vi laver, den er jo bare all, ikke? For all. Eller brugte han en værdi der, det gjorde han ikke, jo? Han brugte bare all, ikke? Og så skal vi jo have fat i vores... Nu kommer der jo, vi sender jo et array med ind her. Det her kommer til at være et array, som kommer til at være de ting, man kan vælge imellem på den her drop-down, ikke? Så nu skal vi have lavet en krølle. Og så tager vi options.map og så kommer der en parentes. Han har kaldt den item, det kan jeg godt forstå. Item. Mest af alt fordi, så kommer vi ikke til at forveksle den option med den med option tagget. Fordi så bliver det option, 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 option. Så lad os kalde den for item, ikke? Godt. Og så kommer der en fat arrow. Der. Og så kommer der en... Han kører bare hårdt på, ikke? Option. Der. Og inde imellem de to options er der først et item. Sådan, ikke? Så er der en key.
som er et item og en value. Som også er et item, ikke? Var det ikke nogen, der gjorde? Det er fuldstændig det samme som før. Vi tager nogle breeds og mapper hen over dem. Der bliver til en breed string, som vi laver til en breed string der, og en breed string der, og en breed string der. Ik? Eller nogle animals, som blev til et animal, til et animal, til et animal, til et animal. Ik? Same, same. Jeg har en parentes for lidt. Du har en parentes for lidt. Der lukker to her. Det er den der oppe, jeg har fundet. Nej. Jeg har en parentes. To parenteser for mig for lidt. Hvad fanden? Han, Karsten, de ser også forkert ud. Eller hvad? Ser det forkert ud? Men, hans i... Options items med options map item der, der har han ikke nogen parentes efter. Nå, det er bare fordi han ikke har nogen parentes rundt om den der. Ja. Det var bare det, jeg mente, det så meget godt. Der nu. Den der, den kan man godt udlade. Man kan også godt have den. Prøv lige at sætte den på. Ja. Ikke på. Hvad? Det er ikke meningen, at Prettier skal gøre det samme. Jeg vil ikke gøre det på. Prettier sætter også parentes rundt om det første helt. Vi laver event. Ja, det kan jeg se. Jeg tror ikke safe, så gør det. Jeg ved ikke, vi har åbenbart den nyere version af Prettier, end han har. And the blue drop down that we've just formed in. Click. Så nu skal vi bare have return, state, drop down og set state, ikke? Og det gør vi uden for den her, ikke? Uden for den her drop-down. Return. Vil du skåle lidt? Og vi returner et array. Bestående af tre elementer. State. Drop-down, altså selve... den der dims, vi har lavet, og set state, ikke? Yes. Nu skulle det bare virke. Ja. Måske. Vi laver den her funktion, skal vi lige gå den igennem igen? Vi laver den her funktion, hvor vi tager imod tre parametre. Det vi skal bruge som label. Det vi skal bruge som default state, altså i animal vil det være hund, dog. Og i, så et array af ting, vi skal kunne vælge imellem. For eksempel animals. Ikke? Vi skal bruge mulighed for, at den her, som vi vælger, den, man skal kunne vælge en anden, ikke? Så vi laver en, vi laver en state variabel her. Det er jo det, det er jo det, man vælger i dropdownen. Vi sætter det til standard at være dog, men vi kan opdatere det, fordi vi bruger det her use state, ikke? Så vi kan opdatere det til at være noget andet. Og så konstruerer vi denne her ID, hvor vi bruger labelen til at lave en string, hvor vi sætter use dropdown bindestreg ind foran, ikke? Og fordi at den der label kunne risikere at være både et eller flere ord, ikke? Så fjerner vi lige mellemrummene og sætter det alt sammen til lowercase,
sådan så det fint bliver, bliver sat ind, ikke? Og det ID, det bruger vi her, og her, og her. Og det var der, hvor vi skrev, over i vores almindelige komponent, der skrev vi bare animal, animal og animal, ikke? Hvorimod vi her skrev animal med stort, fordi det er det, der man ligesom præsenterer for brugeren, ikke? Og den value, det er jo det der dog, så den får vi heropfra. State, det har vi sendt med ind som standard. Så derfor er det blevet til et default state, som kommer ned i den her state variabel. Det kan så opdateres. Det gør vi hernede, når man ændrer den, så sætter man statet til at være den nye ting, der er blevet valgt. Og hvis det er, der ikke er nogen elementer i det her options array, som vi sender med ind, så bliver dimsen disabled, ikke? Og man skal kunne vælge alle dyr, eller man skal kunne vælge mellem alle dyr som standardmuligheden. Og så itererer vi hen over options array'et for at lave de enkelte dyr i den der. Og vi returner det der state, altså vi returner, hvad for et dyr, der aktuelt er valgt. Hele den her drop-down, dims, og muligheden for at opdatere fra andre steder end internt i det her hook. Så nu skal vi herover til vores search params, og så hopper vi op i toppen og siger import, og brugte han den der, use, kan vi tage, use dropdown from punktum, skråstreg, use dropdown, ikke? Og det betyder, at vi kunne fjerne nogle, hvad var det for nogle, vi kunne fjerne? Animal? Ja? Det virker til, at man ikke skal have, koldeparenteser rundt omkring, use dropdown, og vi import. Det virker det til, ja. Fordi den er eksporteret som default. Ja. Men lige nu er den ikke brugt. Declared but never used. Hvis man bare sagde export, vil man så kunne, eller hvis man ikke sagde export overhovedet, vil man så stadig kunne bruge den? Nej. Nej, men hvis man bare sagde export, så uden default, så vil man skulle bruge det query basis. Men så vil man stadig kunne, ja, bruge den, ikke? Jo. Okay. Så den her set animal, det er de to, vi tager ud, ikke? Jo. Og jeg kan altså ikke huske, hvordan han gjorde det. For jeg har ikke siddet og skrevet med. Det er jo de label, som hedder animal. Lige der imellem, han skifter. Der. Breed skal være set breed, og så skal der være en animal og en animal dropdown, der bruger use dropdown. Jeps. Så vi skal have her en const. Det er bare et array. Animal. Animal dropdown.
der er lige med use dropdown. Og der sender vi. Hvad skal der stå? Hvad skal der stå her? Det er det første argument. Så der skal stå animal. Og det er en string, ikke? Med stort. Hvad var den, vi skulle have valgt som default? Det kunne være dog, det kunne være en tom streng. Vi kunne godt prøve at sige... Var det med lille d eller stort d? Dog med stort d, ikke? Men det kan vel ikke være forhold til, det er bare det, der kommer frem, eller? Jo, men hvis ikke det... Vi kigger på lige på det. Og det sidste vi skal have med, det er den, de muligheder. Men det er dog, hvis man lader den være tom, så kommer det bare all, ikke? Så kommer der bare all, ja, hvis den her bliver sat til en tom streng, ikke? Så den hedder dog med lille d, det er det, sådan der, ikke? Godt. Og så skal vi bruge en, er vi lidt dovne? Så vi skal bruge en breed. Så vi kopierer den bare? Ja, det gjorde jeg. Og så kalder vi den for en breed. Det her, der er her i midten, det er jo det, vi kommer til at referere til den som, når vi skal bruge den nede i... nede i bunden, ikke? Og så skal der stå breed. Der. Vi har ikke nogen breed, vi kan vælge imellem, fordi at... og så har vi breeds array, ikke? Som er et topped array, ikke? Det er jo det, der er heroppe, ikke? Er vi med? Hvorfor har du lyst med en lille? Så. Hvad siger du? Hvorfor har du lyst med en lille breed her? Ja, for vi stort animals. Fordi breed, det kommer til at komme fra det her array, som vi kommer til at lave senere. Animals. Nu bliver jeg lidt bekymret for, at der ikke er lys i det der kamera. Vi hopper altså lige herover. Og kigger på den der. Og kigger på den der. Det er frosset, men der er lyd. Jeg gør lige sådan der. Så var jeg der. Nu kom der også lys i kameraet. Godt. Jeps. Breeds. Det er det her, det er det her array, som vi kommer til at sætte lige om lidt. Animals, det er det her array, som vi har hentet fra vores, fra API'et, ikke? Og der var der nogen, der spurgte før pausen, hvordan ved vi, hvad det der animals, det er? Og vi kunne godt bare lige prøve at sige, console.log animals. Så kan vi få syn for savn, ikke? Lad os lige prøve at se det i en browser.
Og så kan vi se, at det er jo bare, der ligger jo nede i det animals, der ligger et array her, ikke? Der indeholder 4. Eller 8 dyr, ikke? Så nu skal vi have byttet de her, alt det her hardcoded, vi har lavet ud med vores med vores to nye use dropdown custom hooks, ikke? Så det vil sige, at vi fjerner vores den der. Og erstatter den med en animal dropdown. Sådan. Og vi tager den der, der slutter der. Og erstatter den med vores breed dropdown. Der. Jeg fjernede de to label og select ting, som vi havde lavet. Nu har vi lige skrevet lavet dem. Ja, nu har vi lige lavet dem. Så alt det der med den slutter med en label her, der hører til den der location. Og så kommer animal dropdown og breed dropdown, ikke? Sådan. Er der nogen, der har prøvet at kigge i en browser? Ja, der ser sort ud her. Det virker. Altså, der kommer ikke nogen andre måde frem hos mig. Den er bare, den er bare tom. Okay. Så I vil gerne se heroppe, eller hvad? Ja, fordi ja, du har det samme som mig. Set breed, animal og breed er ikke defineret. Eller brugt, men ikke defineret. Animal er ikke defineret, og breed er ikke defineret. Set breed. Men du får set breed. Ja, jeg får gjort for. Godt. Så vi har en animal her. Og en animal dropdown med stort A og stort D. Stort A i animal og stort D i dropdown. Den er også lille. Så har vi en use dropdown her, hvor vi sender et animal med stort A, dog, som er standardværdien, og animals ind. Og så har vi en breed dropdown. Eller en const her, hvor vi tager breed. Og vi tager en breed dropdown. Og der sender vi stringen. Breed med ind, en top string, og så breeds array op fra min linje 8 herom, ikke? Mm. Og hernede, der bliver de refereret til som animal dropdown og breed dropdown. Kommer der fejl i konsolen? Ja, det med? Ja. Hvad står der? Der står, on-call type error, options maps is not a function. Okay. Så er det nok hernede, ikke? Options maps, det er ikke en funktion. Jeg har skrevet maps. Det er det ikke. Det er udlæs. Nu fik jeg det. Godt. Hvem har stået i sort? Så kommer der fejl på jeres? Det var lidt sådan. Ja, jeg har ikke fikset. Mindst vi har fejl på, hvor man laver const, breed, set breed. Har du nogen fejl på det? Eller mig? Const, breed og set breed. For search breed. Så her? Ja. Hvad vi skal se, hvad fejlen er. Hvad
everything was returned from render. The hitbox is for use drop down. Den der const drop down for the issue. Det skal være en almindelig parentes. Der er ikke nogen fejlmark på præcis det, som jeg har. I stedet for krølle parentes. Den har ikke en almindelig parentes. Og så der, hvor den lukker. Ja, du er. Super. Nej, ikke. Det er ikke en lille stikke svar. Jeg tror, det er sådan 5 minutter. Hvad? Det er sådan. Hvad står der nu? Ja, det er jo, hvad jeg synes. Jeg tror, vi har gået i terminalen. Jamen, hvis jeg sætter den til, at du kan kigge på den siden. Where the fucking animal? Hvad er det? Ja. Skal vi stoppe? Du er en pige. Okay. Sut dig selv. Sut dig selv. Hvor er den der? Nå, den er derfor. Hvor er din toilet? Nå, er det jeres hjem? Ja, nå, det gør min ikke. Den skal jo slutte. Så har du lavet semikolon efter den der læge. Ene i hus dropdown. Længere ned. Helt ned mod. Semikolon efter læge. Det kommer hårdt. Jeg har ikke engang med den. Skal du kigge den anden? Jeg har bare lavet den op af tom. Den der opstår, der skal jo herovre. Det er jo ikke, men det bliver jo. Er du færdig med at use problem? Du siger surfer, eller? Jo. Det er restart. Du siger sammen for mig, du har sikkert en stor ting, der hedder dropdown. Jeg får ikke engang overhovedet mig. Hvad er det din læge på, som du kører? Du havde et semikolon i din GSX. Jeg har over nu. Det må man ikke. Men du har heller ikke rest. Så havde du fået lavet krølleparenteser. Du har heller ikke rest. Jeg har over nu. Dropdown for personen. Der skulle være almindelige parenteser. Jeg er glad for, at de er der på mig. Det er ikke mig. Tak. Er det nu der? Skal jeg sammen med en bruget, eller? Hvad står der? Jeg står ikke med, at jeg står der. Det siger, at jeg har års. Det er så bare, at jeg skal. Og hvis jeg faktisk vil lukke andre, så er de der alle sammen. Og hvis jeg faktisk vil lukke items inde i søgen. Nej, inde i YouTube. Hvis jeg faktisk vil lukke items, der er noget med vandet. Så kommer de også alle sammen. Er det okay? Så vi kører igen, men. Det var noget med din. Det er noget med din jeg har lavet den værende lige sådan et. Wow, så bliver man nok aggressiv, om de nu ikke fik dem lige. Motherfucker. Er det bliver forvirret med alle de her grønne værter? Eller alle ukommenterede værter? De mærkelige ukommenterede. Ja, funky af helvede til. Det er svært helt ui. Nej, det kan du ikke. Hvis du begynder at fjerne, så fucker den helt op. Ja, den har lige nogle specielle regler lige der, det må du gøre. Du kan faktisk ikke udkommentere mere, ikke? Den er ikke glad for. De generer mig, fordi det er en anden farve, som om mad. Ja. Jeg er virkelig glad for, at det er mørke ting.
er sådan lidt blåt og orange og søde farve. Og udlagt en fjerning. Det er det. Der er noget med det der med at hoppe ind og ud af de der. Hvor har vi den henne? Hvor har vi den henne? Hej. Tror du, jeg kan låne den 10-20 sekunder? Jeg har ikke. Ja, Monik, vi er lige i gang med noget fejlsøgning, så det tror jeg godt, du kan, ja. Du har to parenteser efter. Du har også lige kommet på video. Er jeg? Ja. Og Ejse med i parentes. Det var en dybjørende. Det skal der være. Det er derfor. Inden i selve option skal der være item også i kuldeparentesen. Så det er den person. Du skulle gerne kunne fjerne det, som i kronerne fra den option der. Har du ikke lagt det også rødt? Ja. Godt. Altså, det er meget. Inden i min option er der også en kuldeparentes. Ja. Carsten? Nej. Lige det, ja. I havde. Grønne lille krølle. Det er lige meget. Vi har lige fikset. Han havde ikke den der. Nå, det skal du have. Ja, du er den, han ikke havde. Jeg har lavet min med krøller. Der, i stedet for normalt, fordi det vil give mening, tænkte jeg, fordi det er normalt at krølle. Det er også lige, jeg kom til at tænke, på det, du sagde, det derovre. Det kunne bare være den, for det er det, der kommer frem i den der. Han manglede bare den der item der inde i mellem. Ej, men hvorfor er det der ikke? Man kan ikke gøre det med krøller. Ja. Det er fordi, du skal returnere som en samlet ting. Præcis. Og en krøllefranteser, der betragter du som centrale linjer. Det er en dag, så det er noget til punkt, hvor man lige kan indskylde mig.
Du kan trust mig, så kan du lade os. Nej, det er ikke engang. Ja, den er mærkelig. Hvad gør den der? Den er nemt. Ja, det der med den specielle. Ja. Det der med, at den siger, du får et andet end Wish. Nå, no. Jeg ved ikke, om Wish, men den har to fans. Så er det nogle af dine skills, der gør, at du siger, at du ændrer din stand. Aha. Den er mærkelig. Du vil nok ikke finde ud af. It's usually a typo. Prøv at du er mere mærkelig. Hvad er det? Ja, men det er ikke det. Den her, det er den, der er rigtig dejende. This guy is on fire. Gør det! No. Kan man lege det? Andre... Vil der bare på Helena klikker på den? No! Det er præcis. I de smyk. Så der er den der, det er vigtigt, at den her, i den her funktion, der returnerer hele dropdownen, at det er et sæt almindelige parenteser. Men i selve use dropdown funktionen, der er det et sæt krølleparenteser, ikke? Der og der. Og inde i options, selve mapdimsen, der er det her også et sæt almindelige parenteser, der omkranser. Det må så være den derude, ikke? Nej, den der. Så der er et dobbelt sæt almindelige parenteser, og så et sæt krølleparenteser, der, hvad hedder det, der omkranser hele den her expression, ikke? Og fordi det er krølleparenteser, det betyder bare, at det er JavaScript. Ja, så skriver vi JavaScript inde i JSX her, ikke? Det skal man altså lige finde forbi og se. Når du laver JavaScript i JSX, så skal du. Det er ligesom når vi laver JavaScript i en template string, så skal vi også have dollar krølle rundt om det, ikke? Yep. Jo, det kan du jo godt, fordi det har vi jo her jo. Fordi nu går vi så tilbage og siger, nu returner vi jo så et objekt, som er JSX. Ik? Men der refererer vi så til nogle variabler. Det her er jo faktisk JSX, ikke? Dertil. Men så bruger vi en variabel der, ikke? Men så de normale parenteser i den her forstand betyder et slags return, eller hvad? Her ligger et implicit return her. Okay. Så når du skriver JS i JSX, skal du have krølleparenteser rundt om? Jeps. Ligesom når man skriver JS i en template string, så skal man have dollar krølle. Men det er så også derfor, at når du så vil kommentere noget, den smider curly brackets rundt om lige ude af kommentaren. Ja. Når du udkommenterer noget i JSX, så smider den curly brackets rundt om lige ude af kommentaren. Fordi ellers skal den ikke finde ud af det. Nej. Goddamn. Når man udkommenterer noget i JSX, så betragter den det som en JavaScript expression. Og så smider den lige krølleparenteser rundt om. Ikke? Så der kommer krølleparenteser rundt om din kommentar faktisk, ikke? Ja. Fordi så kommer vi lige. Man kan ikke lave en kommentar. Ja, de der krølleparenteser rundt om. Det så jeg godt før, jeg tænkte. Fordi nu er det JavaScript. Ja. Og til at starte med tænker man... Så hopper vi bare ind og ud af JavaScript for lige at lave en kommentar, ikke? Ja. Ind i JavaScript, lave en kommentar, ud igen, ikke? Så tænker jeg, så hvad er du gang i? Ja, præcis. Stop blødning. Det er bare lige om at lære den syntaxe, den her. Ja. You will never go back again. Så... When you go with JSX, you never go back. Der er forskel på... på krølleparenteser og... krølleparenteser. Og almindelige parenteser. Og der er også nogen der lige har fået lavet en et semikolon her eller altså så det var det var der flere der havde. Ikke kun mig. Nej, ikke kun dig. Nej. Det var der tre steder der var stray semikolons. Men det er også fordi du skriver vi skriver JavaScript, ikke? Så skal der fandme sluse af med semikolon. Skal der jo ikke engang, altså som jeg snakker om, det er jo kun når du, hvis den er i tvivl om det slutter eller ikke slutter. Jo, og nu har vi jo både Linda og Prettier og alt muligt, og den skal nok så for at få sat de semikoloner ind, der skal sættes. Så godt. Er vi med på det? Så vi gemmer den, der kommer noget herop, og det blev til en lille hund.
En lille hund. En lille hund. For jeg fik lige sat et console log ind et eller andet sted. En lille hund. Vil du se min lille hund? Min lille hund. Har du set min lille hund? Var det herovre? Ja. Det var den der. Det var fordi vi skulle se, hvad der var i det der animals array. Det var sådan, det var. Så. Indlæsning mislykkedes for script med kilden. Godt. Var vi med på det? Den var det var også en tegning, ikke? Ja. Men det er altså en måde, hvad kan man sige, at ekstrakte ting på, som også har noget funktionalitet indbygget, ikke? Som kan som så kan bruges igen og igen, ikke? Det var også, det var ikke en af de mest simple custom hooks, de her. Så ja. Godt. Så stopper vi lige videoen her.